So, wer aber Pizza? Willkommen zu den Federcheck. Ja, Pizza Fatman. Yes. Ja. So, wie gehört ihr? So, habe ich mein Federmel. Wie sagt Lally Meissi? Federmel! Geh mir ins Tor, klapp selber. Hab ich. Hab ich. Ja. Und det her, det simpelthen min fætter Victor. Jeg ved ikke, om I kan se det. Skal vi se, om de kan se, om vi ligner hinanden? Ja. Yeah. I dag har jeg valgt at tage min helt speciel fætter med, fordi han er gudskøn. Hvor gammel er du, Victor? 10. Han er 10 år, og Victor han ser rigtig meget YouTube. Hvem er din yndlings-YouTuber, Victor? Oddmuls. Albert Dyrlund, Victor. Albert Dyrlund. Ja. Men vi har i hvert fald en masse spørgsmål med i dag, hvor at vi vil... svare på dem. Ja, hvor godt lavet, Victor. Så Victor er allerede inde i YouTube-gamet. Skriv noget i kommentaren, hvis I også synes, at Victor han skal starte på YouTube, og så like. Jo. Det er Nynøjer Mønster. Så lav det, Victor. Kom. Moin. Moin. Igen, kom. Moin. Ja, fedt. Igen, Victor. Moin. Moin. Nu bliver det for meget, kan jeg godt se. Grund til mig, at Victor egentlig er samlet i dag, det er jo fordi, at det er... Hvad er det for en højtid, Victor? Jo. Det er mig og Victor, hvis vi skulle være nisser. Wow, ja. Ikke så vildt, Victor. Det er jo jul, så mig og Victor, vi er faktisk lige nu herovre hos min farmor og farfar til julefrokost. Ja. Ja. Vi skal i gang med at svare på nogle spørgsmål. Der er sikkert, der er skrevet en masse spørgsmål derinde. Hvis I kan høre lidt larm i baggrunden, så er det fordi, at resten af familien er lige kommet, og der er godt gang i dem. I vil ikke komme til hej videoen? Søster! Sofia! Søster! Søster! Det her, det er den anden Albert. Yes. Så har vi... Har vi Bertram. Og Victors store søster Louise. Den grimme. Og Jutian. Ja, Louise hun er lidt... Der så I lige dem. Victor, skal vi svare på første spørgsmål? Ja. Åh, pas på. Hey, Victor, slap af. Hvad er det bedste ved hinanden? Du starter, Victor. Hvad er det bedste med mig? Ja, du... Kom nu, Victor. Der må... Må jeg ikke sige det dårligste? Du starter. Okay, det bedste ved Victor, det er, at han altid er glad, og så er han pissegod til skateboard. Lykkelig, men okay. Og skateboard? Nej. Nå. Hvad er så det bedste med mig? At man får venner af at sige, at man er fedt med dig. Hvad? Gør du det? Victor for helvede, mand! Så du bruger mig bare? Og det her, det er simpelthen Victors største søster. Sofia, skorstræk min kusine. Næste spørgsmål. Kig i kameraet, Victor. Næste spørgsmål. Fedt. Hvem er den bedste til danseskills? Det er mig. Ah, det er mig. Nej. Skal vi afgøre det, eller hvad? For sat. Nu starter Victor med at danse, og så bedømmer I derude, hvem der er bedst. Fyr den! Ja, kom så, Victor. Kæde slag op i æblerne. Ja. Kom så. Ja, Victor, fedt. Fedt. Victor, fedt. Nu er det mig. Kæde slag op i æblerne. Ja. Den her, den kalder jeg for piskesmældet, når man smadrer tigerne. Albert, du skal ikke smadre vores dør. Så stemmer I på den, I bedst kunne lide. Min var den bedste. Sofia, hvem var bedst? Det er jeg. Nu er der en, der spørger, hvordan er jeres stil? Victor, vi skal beskrive hinandens stil. Som I kan se på Victor, han er meget sådan en. Han har altid elsket sådan noget punkmusik. Han, som I kan se, han går i sort trøje og ved at blive en lille punker. Er det Victor, du elsker? Ah, wanna rock and roll on. Da. Ah, wanna rock and roll on. Rock it, roll on. I kan høre det. Victor han elsker sådan noget der rigtig heavy metal rock. Nej. Jo, det kan du godt. Ja. Yeah. Er det ikke rigtigt, Victor? Jo. Og Victor, hvad er min stil? Kremt genbrugstøj og sokker fra skraldespanden. Jamen, jeg kan også rigtig godt lide dig, Victor. Mm. Hvordan er det at have en fætter, der er YouTuber? Altså, nu siger du, at du bruger mig til at få venner, mand. Så hvordan er det, Victor? Hvordan er det? Sig det. Autografer til mine venner. Altså, jeg er bare sådan en fyr, der bare giver autografer til mine venner. Ja. Kan du ikke bare sige noget mere? Sig lige, at jeg er sød og sådan noget. Ellers tror folk, jeg er virkelig en irriterende type. Du er rigtig sød. Ja. Og du bruger mig ikke kun til at få autografer til vennerne. Du er min yndlingsfætter. Er det? Ja. Victor! Fuck dig, Victor! Ja, fuck dig, Bær! Nu laver jeg lige video med Victor. Jeg hedder lige Bertram. Kan du bedre lide Bertram? Prøv lige, hvad er det, du står og siger til mig? Hvorfor skal jeg lave video med dig, når du bedre kan lide? Det ved jeg ikke, fordi Bertram ikke har en YouTube-kanal.
Ja. Der er en her, der spørger, er I tit sammen? Nej. Det er vi ikke. Oh, vi er der, vi er der. Nej, du er bare på splikkontoret. Ej, vi ses der nogle gange, Victor. Altså, vi ses der for helvede da. Nej. Ikke. Vi har da været i biografen sidste uge. Nej. Kan jeg da måske ikke biografbilletter sidste uge? Nej. Du er nødt til at sige ja, når jeg spørger dig, Victor. Kan jeg da ikke biografbilletter sidste uge? Jo. Og hvilken film var det, vi var inde at se? Christmas party. Hobby Christmas party. Ja, Victor, det var den, vi var inde at se jo. Krammer. Hey. Ja. Hvad synes din fætter om Hellerup-dreng? Det er ikke dig, Bær. Det er Victor, vi spørger. Du er nødt til at svare, mand. De tænker bare, at du er en eller anden, der ikke kan lide mig, mand. De tror, det er... Du er nødt til at bevise nu, at du er min fætter. Ja, jeg elsker Hellerup-dreng. Den er rigtig god. Nu kommer det rigtig op i dig, Victor. Ja. Og du ved, det er derfor, du bedst kan lide mig som fætter. Ja. Hellerup, dreng som kun tænker på penge. En fyr som inviterer en. Åh, Victor, det er fedt, det der. Vi så prøver her. Du er også min yndlingsfætter. Efter du lige lavede den der, ikke? Hold kæft, det var godt. Du har ikke andre fætter. Nej, men han er sgu da stadig min yndlingsfætter, selvom han er min eneste. Ja. Hvad var jeres bedste julegave, I fik af hinanden, og hvem holdt I jul med? Jeg fik kun en gave af ham, men det var også en god gave. Ja. Og den må Bære også med til. Og det var et gavekort på 300 kroner til GameStop. Præcis. Nå, du ved bare godt, jeg kan lide at spille. Ja. Jeg er fandme god fætter, der giver... Nej, Bære. Det var mig. Vi holdt jul hjemme hos os. Victor var der. Kusinen var der. Bertram var der. Jeg var der. Nå, du var der også, Louise. Louise. Sorry, jeg glemte lige Louise. Altså, man glemmer hende. Ej. Men vi havde en god jul. Er det rigtigt, Victor? Jo, det var rigtig god. Og selvom du var pisse irriterende i kirken. Du ville bare som Hellerup-dreng. Et barn er... Spændingsmusik. Vil du lave noget spændingsmusik? Døn. Hvem af jer, bliv ved. Hvem af jer, ej, Victor, nu bliver for højt. Hvem af jer kan drikke et vand hurtigst? Yeah. Hvem tror jeg kan drikke et glas vand hurtigst? Albert. Ej, du må ikke snyde, Victor. Bedste fætter i verden. 3, 2, 1, nu. Mig. Det var lige. Ved du hvad, det betyder, at vi er de bedste fætter i hele verden. Ja. Er det ikke rigtigt? Jeg skal ikke. Nej, ej, jeg kan godt lide dig. Okay. Vi skal lige være ærlige her. Mig og Victor har jo et godt forhold til hinanden. Det er jo ikke bare... Altså. Helt vildt. Og Victor, det her, det er jo faktisk ikke vores... Hvad laver du? Jamen, det er fordi, der er ikke nogen. Det her, det er jo faktisk ikke vores første video, vi laver sammen. Okay, vi smager. Kan du? Nej. Wow. Kan I det? Jeg elsker dig, du er min bedste fætter. Nej, jeg har. Det har jeg ikke sagt. Så jeg er ikke til julefrokosten. Men så når vi sidder her, så sidder du bare og siger, at du hader mig. Eller du siger ikke, du hader mig, men du laver bare de øjne her. Det er mig, der er den bedste, ikke Victor? Jo. Du kan da godt lide mig. Victor, jeg er den bedste fætter, ikke? Ja. Du er ikke den bedste. Ja, okay. Jeg er ikke sikker på, at jeg forstod, hvad du sagde. iPhone op. Hvad hedder jeg? Du er Albert, men nu hvor vi er venner, må jeg godt kalde dig din fædekund. Hørte du, hvad den sagde? Nu må jeg godt kalde dig din fede ko. Men det er jo bare på grund af, at du er fede. Nå. Altså på den fede. Nå, Victor. Hey. Victor? Ja. Hør. Åh, Victor. Det passer perfekt til næste spørgsmål. Hvem kan lave den bedste dab? I am the one, the one. Ej, det er med to hænder, Victor. I am the one. Ikke smadre vores kugler. Den skal folk ude i kommentaren bedømme, hvem der er bedst. Jeg synes, det var mig. Vi skal gætte hinandens livret. Din er fedt fra flæskestegle. Hvorfor siger du det? Fordi det elsker du. Vi smutter. Jeg skal gætte din livret, Victor. Jeg har ikke nogen. Er det bøf med løg, Victor? Nej. Det er laks med hollandaise sauce. Det er sgu da luksus. Det er luksus. Prank call Anton og sig, du flytter til Afrika de næste 8 år sammen med din fætter. Skal I prøve? Ja. Må jeg så godt også sige hej til? Ja, det er Victor, der snakker. Nå, ved du hvad? Victor, prøv at høre. Anta tager den ikke, så ved du, hvem vi ringer til? Vi ringer til Morten Mønster. Ja. Kan du godt lide ham? Nej, jeg elsker dig jo. Nå ja, godt. Victor. Nu er vi til Morten. Hvad er det, du siger? Hvad sagde du? Jo. Morten, nu skal du høre her. Mig og min fætter, vi flytter til Afrika i 8 år. Flytter til Afrika i 8 år? Mhm. Ja. Ja. Det er sgu da ikke meget godt. Så hvad vil du gøre ved det? Eller lykke og huske at blokke. Du bliver ikke ked af det? Ej, det kan du jo ikke, Morten. Prank! Du er en prank! Oh, you just got a prank, bro! You just got pranked! Albert, det er altid en prank, når du ringer til mig. Jeg ved det godt.
Nej, du vidste ikke, det var en prank. Du troede på det. Nej, fordi du pranker mig hele tiden hver gang. Hej Morten! Jeg er din største fan, og jeg hader Alberts YouTube-kanal. Hvad er det, du står og siger, Victor? Victor! Skole. Victor, hvad er det for noget, mand? Vi er ked af, at du blev udsat for det her. Må vi ses? Hey! Øv! Victor, ikke? Yeah. Lav bedste rip face. Klar, Victor, at du starter? Og den er god, er du klar til mig? Du skal ikke grine af mig. Vi undskylder lige for kvaliteten, det er blevet lidt mørkere, men sådan er det. Gå ind og subscribe til Nicolaj Vesterbjerg på YouTube. Hey, slap af med det der. Godt. Ja. Hvad er det? På at spise. Tak for det, Albert. Anton ringer. Skal vi også prank ham? Hej, Tony. Hej, Victor. Hej, hvad så? Hvad laver du? Jeg køber lige morgenmad. Victor, sig nu det, du vil sige, jo. Kan jeg få et shoutout på Instagram? Det må vi lige se på noget. Ja, altså, det var også det, jeg sagde til ham, at det var kun måske... Ja, vi ses, altså. Hey! Bær! Kom nu, Bær! Vi kan se, det begynder at blive rigtig mørkt. Så derfor stopper vi den her video. Vi har Albert, vi har Bertram, vi har Albert, Victors yndlingsfætter. Skal du mig, ikke? Nej, ja, det er Bertram. Men hvem kan du bedst lide os, os tre? Hvem kan du bare bedst lide lige nu med dine fætter og dig? Prøv at ja, der er sådan, spiller meget. Hvorfor er der bare ikke nogen, der kan lide mig, jo? Jeg spiller sgu da mere Counter-Strike, Victor. Jamen, det er gået. Gud, slap nu af, Mikael. Prøv her, vi har haft det alt for nice fætter-tag. Så gå ind og like, hvis I gerne vil have mere med Victor, eller Albert, eller Bær. Og husk at gå ind og følge min ven. Nej, du skal... Jo. Og vi skal over til julefrokost og spise noget mere mad og hygge. Og så er det pisse stive. Nej, gutter. Men vi vil også bare sige god jul til jer derude, og håber også, I har haft en fantastisk jul. Ja. Victor havde en lidt skåret jul. Nå, det var fordi, jeg holdt den sammen med dig. Giv et like, hygge jer, elsk hinanden, det er julen. I skal passe på jer selv, passe på nytårskrudtene. Så ses vi næste gang. Vi ses! Ciao, gå ind og følge lige hej. Jeg kan meget bedre lide Morten Mønster. Hvad sker der for dig, mand? Okay, nice. Du kan også godt lide mig, ikke? Ja, du er en god fætter. Ja. Bro-man. Bro-man.